Hey, hvad laver du, mand? Ja, vi laver ned i tårn, når vi har stjælet trailer. Du skal fandme ikke stjæle min trailer, mand. Hvad helvede? Du får min datter! Jeg kan have din datter. Tag min datter, og lad være med at slå mig ihjel! Ja, mand. Svin. Nej, han er død! Jeg kom til at slå din far ihjel. Nej, det vil jeg have, det er god. Hvis jeg bare havde vidst, de var så smukke og dejlige inden. Vent! Jeg har guldkarameller. De må få dem. Sådan. Lad os stikke af, kom. Ud over de mørke heder. Bare.